Nu er jeg tændt. Og nu vil jeg gerne have... Start lige forfra. Nu. Hej og velkommen til nyheder. Jeg vil gerne præsentere en mægtig piggemonster. Nej, hvor er den sluppet ud henne? Fortæl noget, han nyhed. Den er sluppet ud i Zoologisk-have. Der er færdig nyhedsmonster. Ja. Slut. Ja, så vil vi gerne præsentere en mægtig konge. Og så en trav. Væk. Her er det mig, der bestemmer. Det er mit kongerige. Så vil vi gerne præsentere en fugl og en boksemand. En Jeg er en kæmpe ørn, der lige snusser lige nyhed. Og så flyver vi med ham. Nu kan han ikke lave fjernsyn. Lille tager ham ned. Nu kan han lave fjernsyn. Lille, han er lige Ja, det er Så jeg. sætter du mig ned. Nej. Du kan ikke lave Jo, nyhederne skal fortsætte. Nej. Jo, nyheden starter forfra. Jeg tror, vi er kommet til sporten. Nej. Hej og velkommen til nyheder. Det her er meget farligt. Der er faktisk sluppet en kongekobra ud af Zoologisk-have. For 10 minutter Jeg siden. vidste det. Nu går Værsgo jeg. og se. Så kommer du som slange. Så Nej, kommer jeg jeg er med. ikke god. Det er rart. Nu zapper jeg. Det har vi set. Det der. Zap. Hop. Tilbage til nyhederne. Og sporten. Og sporten. Hej og velkommen til nyheder og sport. Jeg vil gerne præsentere, i aftes var der en konge, en der vandt. Det var Laurits over morfar. Det er jo hyv. Det er ikke rigtig nyhed. Hvad er det for en sport? Hvad er det for en sport? Det er bare en udsigt. Hvad så? Næste. Vejret er det sidste. Ved du, hvad vejret er? Vejret bliver sol i morgen, men næste morgen bliver det torden og regn. Ja, jeg bliver taget af torden. Okay, nu slukker vi for nyhederne. Sluk.